Du kan lige starte med at fortælle, hvad du hedder. Ja, jeg hedder Peter Mogensen, og jeg kommer fra Miele. Jeg skal vise jer nu, hvordan I starter vaskemaskinen. I putter tøjet ind igennem lågen her, lukker lågen og trykker håndtaget ind, så det klikker. Så tager I jeres lille brik. Jeg skal lige se den. Sådan der. Sådan en der, og den kan man hente over på kontoret. Den kan man hente over på ejendomskontoret, yes. Og så er den personlig, så den kan man bruge. Og så er man kørende. Lige præcis. Ja. Vi kører den hen forbi kortlæseren, og vi vil nu kunne se i displayet, at der står vind program. Vi har her 4 knapper, 1, 2, 3, 4, og de henviser til de 4 programmer, der står her. Eksempelvis, hvis man skal vaske en kulørvask, 60 grader, så kan man se, at det er knap nummer 2. Så jeg trykker nu på knap nummer 2, og vi har valgt et program, kulørvask, 60 grader, 1300 omdrejninger. Samtidig foreslår maskinen, hvad for noget sæbe den anbefaler, og i det tilfælde her med det 60 graders program, anbefaler den af kulør sæbe. Ønsker man eksempelvis skyllemiddel, så trykker man på skyllemiddel, så krydset forsvinder. Sådan der, nu er krydset væk. Yes. Nu får man kulørt vaskemiddel og samtidig skyllemiddel. Man trykker derefter på selve displayet, hvor der står køb, og maskinen vil nu stå og blinke på startknappen, som vi ser her, og hvis jeg trykker på startknappen nu, vil maskinen starte. Okay. Men det er jo super nemt. Så godt. Ja, tak for det. Velkommen.